Alex. Velkommen tilbage til vores Let's Play-verden her. I dag skal vi ned og bygge noget ned i The End, men jeg vil lige vise jer nogle andre ting inden da, jeg har lavet. Så hvis vi lige prøver at hoppe ned i bunden af min verden her, hvor jeg har minet. I kan se, at jeg har fået minet en hel masse ud. Derover er slimefarmen, men herover fandt jeg noget på et tidspunkt, ja, mens jeg minede. Her er en zombiespawner, det er ikke det, der er vigtigt, men herinde, nu skal I bare prøve at se. Hvis vi prøver at åbne op her. Herinde der fandt jeg simpelthen en dobbelt skelet, nej ikke skelet, edderkoppespawner. Og jeg har så lavet et rum her, så prøv at lyse det lidt op. Har jeg ikke nogen enderpearls, sådan. Så skal vi lige prøve at hoppe derover, så I bedre kan se. Så det jeg har gjort her, det er, at jeg har lavet et rum, som passer til spawningrum på sådan en spawner. Og så falder edderkopperne ned, som I kan se, og så bliver de skubbet herover. Hvor de falder ned på de her magma blocks, og der dør de så. Så det er, hvad jeg har gjort herinde i rummet. Herover der har jeg noget vand, der gør, at hvis de kravler op, og så på et tidspunkt falder ned her og lander derovre, hvor vandet er, så er den her to dyb, det vil sige, vand skubber dem ud, så de falder herned. Og det er simpelthen bare for at forhindre dem i at sidde på væggen, eller sidde op på kanten deroppe, eller sådan noget. Så hvis vi lige tager faklerne ned igen, og så ser om vi kan komme ud. Bop. Bop. Sådan. Oh, ja, se, der kommer nogle gange et skelet med her. Sådan er det jo med de her edderkoppespawnere. Så kommer vi sådan skeleton jockey der. Men de sidder dernede og tager skade. I kan høre, hvordan de tager skade. Så lukker vi her igen. Og så her nedenunder har jeg lavet et system, hvor de her, hvad hedder de? Her er de der magma blocks, som de falder ned på og dør. Og så ligger deres items, de ligger oven på de her magma blocks. Her har jeg så en minecart, der kører frem og tilbage med en minecart hopper. Den kan samle, en minecart hopper kan samle items op igennem en blok. Så den kører frem og tilbage, og når den så kommer hertil, så det, den har samlet op. Det læser den af ned i den her hopper, så ryger det ind i den her kiste her. Igennem den her hopper, og så ender det hernede. Der er mine fakler for eksempel, og den blok der. Og der er en knogle, fordi der var et edderkop, eller en skelet, der døde deroppe. Men så får vi masser af string. Jeg har AFK'et hernede en hel masse. I kan se, at vi får masser af string her. Her er en lille redstone circuit, så når den her minecart den kommer hen og sidder her, så er der en comparator, der comparer på den her hopper her, og måler, om der er noget i minecarten. Og hvis der er det, så sender den et signal ind i den her blok, som slukker den her fakkel, som slukker den her repeater, og det vil sige slukker den her powered rail her, så når den holder stille, når den har noget, den skal læse af, så slukker det her, og så holder den stille. Indtil den er færdig med at læse af, så tænder alt det her igen, og så sender den minecarten afsted igen. Så den står sådan set bare og samler string op. Bare jeg står hernede i det her rum, så får jeg masser af string. I kan se, at jeg allerede fået, 30 eller sådan noget, mens vi har været hernede. Så det er rigtig fedt. Så I kan se her, jeg har fået samlet en hel masse string, og jeg har faktisk også lavet en del af det om til uld. Og det er fordi, jeg skal bruge en masse uld i det projekt, vi skal arbejde på i dag. I kan se, at jeg har en shulkerbox her, jeg har gjort klar. Og det er de items, vi skal bruge for at bygge nede i The End. Så lige prøve at gå udenfor. Vi kan lige sove, selvom det er ved at blive morgen, kunne jeg se. Så har man bygget den anden ting her udenfor. Den er ikke færdig, men det var bare lige for at sætte den op. Og jeg har taget de her med nede fra The End. De står bare lige her for at se, om jeg kan få dem til at vokse. Vi har vores ting her, som vi... Der er ikke ændret noget her, men jeg har en her. Har jeg lavet en lille kaktusfarm. Og kaktusen, når de vokser op, så rører de ved en af de her glass panes, der er her ovenover. Og så popper de af, boop, og lander her i vandet. Og så, I kan se, at der kommer en der, og så lander den så i den her hopper. Og I kan se, der er en, der lander der. Det gør de en gang imellem. Det gør ikke så meget. Og så kan I se, så bliver det samlet op her. Så her kan jeg stå og samle. Den samler bare kaktusser helt af sig selv. Og det er rigtig lækkert. På et tidspunkt skal vi nok bruge noget grøn farve eller et eller andet. Så er det godt at have det, så jeg ikke skal til at skabe det på det tidspunkt. Det er godt at bare begynde at få de her farme sat op. Vi skal ned og hente den her ned. Jeg er helt rundt på gulvet. Jeg har så på en stream her, de sidste par dage, har jeg været i gang med at forberede ned i The End. Jeg har faktisk også lavet mig helt nyt gear her, fordi jeg mistede alle mine ting, alt hvad jeg havde mistet. Og det er fordi, der er en fejl i nuværende version af Minecraft. Vi spiller, I ser op i toppen, i version 1.12 af Vanilla, den nye udgave, der lige er kommet. Der er en fejl, at når du går igennem en enderportal, eller ikke en enderportal, sådan en...
en portal, og du går ind i andet. Hvis vi ser herind, så kan I se nu min armor bare hernede, den er væk. Og det vil sige, at den registrerer ikke, at jeg har det her armor, men jeg tror her, ja, se, mine vinger duer stadigvæk. Se, de folder sig ud, når jeg prøver at hoppe. Det fungerer stadigvæk her, og nu kom den tilbage hernede, min armorbar. Det fungerer stadigvæk her i Nether. Men hvis vi tager over til det andet, hvor bliver min... Hallo? Den der vogn der, den skal gerne komme tilbage. Jeg skal altid stå her og vente på den. Kom nu! Og så løber jeg ned for at møde den, og så stikker den af og løber i forvejen eller sådan noget. Hvor er du henne, vogn? Jeg ved ikke, hvor min vogn den er henne. Den kommer mig sikkert i møde lige om lidt. Men når vi kommer over til The End, så vil I se, at når jeg kommer igennem portalen derovre, så forsvinder min arme også. Jeg hopper lidt over. Der står du. Hvorfor står du der? Kan du komme tilbage med dig? Ja, syv. Og bliv deroppe. Eller noget. Okay, hvis vi går igennem her, så kommer vi over til Strongholdet, som vi fandt i et par videoer siden. Og når jeg så løber igennem og hopper ind i The End, så prøv at lægge mærke til at se, nu har jeg heller ikke min armor bar, men jeg tror mine vinger, ja mine vinger duer stadigvæk, men når jeg hopper igennem her, og kommer her ind, så duer mine vinger ikke. Jeg kan ikke få dem til at flyve nu, så selvom jeg trykker to gange på space, så duer det ikke. Og det man så skal gøre, det er at man skal logge ud, så quit, og så skal man logge ind igen. Og så når jeg hopper nu, se, så duer mine vinger, kan I se hvordan de folder sig ud? Det kan være, at vi lige kan illustrere det lidt. Jeg tror, I så det. Lige prøv at løbe herop. Men det vidste jeg ikke, så på et tidspunkt så hoppede jeg herind. Ja, I kan se, hvordan de folder sig ud her. Og så havde jeg mine raketter i hånden, og så hoppede jeg ud og ville flyve. Og så faldt jeg bare bum ned i bunden af Void og døde og mistede alle mine ting. Så jeg brugte en masse tid på at få mine ting tilbage. Jeg skulle lave alt nyt armor, og jeg skulle hente nogle nye vinger. Jeg har faktisk hentet 3 vinger, så jeg har noget backup nu. Så det er rigtig godt. Men det vi skal herinde, det er, at vi skal have lavet en Enderman farm. Og jeg har forberedt lidt. Her er pladen, vi kommer ind på. Så har jeg 2 spor her. Det her spor, det går ned og ud til, hvor jeg vil bygge Enderman farmen. Og det spor, der er den anden side, det går tilbage. Og så kører det helt hen og stopper op ved udgangen, hvor vi kommer ud her fra andet. Så lad os prøve at tage den her. Det er lidt uhyggeligt at køre på den her, fordi vi er lige ved siden af Void. Så herfra har jeg gået, altså fra den der sidste blok der på Endøen, og jeg er gået 130, jeg tror 128 nok, men jeg er gået 130 blok ud, og så har jeg lavet en platform hernede, og I kan se her, hvordan jeg har lavet de her spor, og så ender vi herude, og hop, så hopper vi af, og så er vi herude, hvor vi skal have platformen. Og nu, fordi vi er så langt ude her, så er vi mere end 128 blokke væk, og det vil sige, at der er ikke nogen endermænd, der kan spawne op på Endøen længere. Og det vil sige, at jeg kan begynde at bygge en farm herude. Hvis vi kigger på F3, så kan I se heroppe, at vi er nede på Y1. Det er den laveste blok, du kan komme i spillet, før du falder i Void. Det vil sige, at jeg kan ikke bygge længere ned end det her. Og det er vigtigt, fordi den her farm, den er designet til at være i den nederste subchunk. Det vil sige, de nederste 16 blokke i verden. Så hvis vi tager den her. Kan lige tage den her. Og boble lige op. Så kan vi sætte den her, så kan I se, hvor den her den kører hen. Den kører tilbage igen, og så kører den op og ender op ved portalen ud fra end. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har fundet en tutorial på en endfarm, der er lavet af El Mango. I kan se, hvordan enderman de spawner efterhånden. Som jeg kommer tættere på øen, så spawner der flere og flere af dem. Så den her tutorial fundet, den skal jeg prøve at se, om jeg kan huske at lave et link til nede i videobeskrivelsen, så I kan gå ind og kigge. Så jeg vil ikke gå meget i de detaljer med, hvordan jeg bygger endfarmen. Jeg vil bare vise jer et klip her og der. Og så kan I selv kigge. Se, så kommer vi her. Nå, der var en vogn her. Nej! Nå, den kører tilbage igen. Så kan jeg tage den der vogn. Så I kan kigge i tutorialen, og så kan I se, hvis I selv vil bygge den, og ellers så vil jeg bare vise jer et klip efterhånden. Så nu kører jeg lige tilbage. Så vil jeg stille de her ting op og gøre klar til at bygge, så vi ses dernede om 2 sekunder. Okay, nu har jeg taget al min armor og alle mine items, jeg har puttet dem i en kiste herovre. Fordi chancen for, at jeg falder i suppen her og mister alle mine ting, den er rimelig stor, så det har jeg faktisk ikke lyst til. Så vi skal lige starte med nogle ting her. Jeg skal have lavet nogle... Det har jeg selvfølgelig lagt mit træ fra mig, det var ikke meningen. Vi skal lige lave nogle kister. Sådan. Okay, jeg ved godt, hvordan man laver ting. 3. Er det nok? Det er det nok ikke. Jeg skal bruge nogle kister, og så skal vi bruge nogle
trap chests også. Det vil sige, at jeg skal faktisk bruge noget jern, og det har jeg. Jeg har også nogle kister herhenne. Sådan. Nå, jeg skal lige lave nogle trap chests. Det gør jeg lige. Sådan der. Jeg skulle bare lige lave nogle tripwire hooks. Dem har jeg selvfølgelig glemt at tage med. Jeg troede, at jeg havde forberedt mig så godt. Men det havde jeg åbenbart ikke. Men vi skal lige lave tre af de her, to af dem om til trap chests. Sådan. Og så skal vi finde et sted her i midten, hvor farmen skal være. Jeg har også taget en hakke med, jeg ikke har noget imod at miste. Så lad os bare sige, at den skal være her. Så skal vi have, at kisterne skal være i gulvet. De skal nemlig være her. Bum, bum. Så vi tager lige to derovre. Og så to der. Og så kan vi tage dem her i midten. Okay. Og så skal vi have herovre, der skal vi have plads til nogle hopper også, og de skal så gå ind i kisterne her. Jeg holder shift ned, når jeg placerer dem på den her måde. Og herpå er det så, at de der gutter der, de skal lande. Jeg har også en kiste, eller en shulkerbox her, hvor jeg har ekstra sten i til, når jeg skal bygge. Nu skal vi ikke bruge det der mere, eller den der, eller dem der. Vi skal bruge nogle half slabs, som vi lægger her. Og her ovenpå skal ender man lande og dø, og så samler de her, hvis vi prøver at smide nogle items her, så vil de så blive samlet op i de her kister her, og det vil sige, at jeg kan bare, de her de bliver fyldt med ender pearls, så det er det, der er planen. Okay, det her det bliver så en drop shoot, eller en skak, de falder ned i, og så kommer de til at stå herinde, alle med endermanden oven på de der hoppers, og så skal jeg så stå herude og slå på dem. Så vi sætter nogle cobblestone walls op her, så jeg kan komme tæt nok på til at slå dem, men ikke så tæt på, at de kan nå mig og ramme mig tilbage. Okay, og så her, der har vi glas foran, så jeg kan stå her, og her i siderne, der har vi glass panes, og så har jeg så lavet en lille trappe her, så jeg kan komme op og ned efterhånden, som jeg skal bygge den her. Så nu skal jeg bare have lavet de her søjler op til Y14, hvor vi så skal lave en platform, hvor et de der enderman sporter på, og så løber de hen mod en endermite, som sidder i en vogn. Det hedder sådan en railcard. Sådan en her. Det er derfor, jeg også har taget nogle name tags med. Og så falder de ned og står hernede. Og det, der er vigtigt med den her farm, det er, at du har et sharpness 5 sweeping edge 3 svær. Det er meget vigtigt for den her farm. Uden et svær med de to ting, så fungerer farmen ikke. Så det er rigtig vigtigt. Så jeg vil lige arbejde lidt videre. Okay, så får jeg lavet lidt mere her. Vi er stadigvæk i gang med at lave det her rør, som endermændene skal falde ned igennem. Så vi skal lige bruge nogle trapdoors, der gør, at de løber hen imod den her, endermite, der kommer til at sidde i en vogn, som kommer til at sidde heroppe, og så løber de herhen og falder ned dernede. Så skal vi have en platform, de løber, eller en gang, de løber hen af her, så den skal være 17 ud. Så vi tæller fra den her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Og grunden til, at den skal være 17, det er, eller også er du ikke 24 blokke væk. Når jeg står dernede og slår enderman ihjel, så skal de være mere end 24 blokke væk, ellers så vil de ikke spawn. Så her ovenpå skal vi så have en minecart. Herude i siderne skal vi have de her hele vejen op. Så det vil jeg lige gøre. Og for øvrigt, det her, der er tæpper her på nogle af tingene, og det er dobbelt tæpper. Og dobbelt tæpper gør, at en enderman ikke kan teleportere hen. Hvis du bare sætter et tæppe sådan der, så vil en enderman kunne teleportere sig hen til den blok her. Hvis du har et tæppe ovenpå, sætter en luftblok her, og den kan han ikke teleportere hen på. Så ved at have dobbelt tæpper, så kan man forhindre enderman i at teleportere hen. Man kan også bruge vand, men på den her måde, så kommer du ikke til at vaske alting væk. Så vi skal have dobbelttæpper over det hele her, eller så skal jeg lave tag og putte dobbelttæpper på dem. Det ved jeg ikke endnu, men jeg vil bygge videre på den her, og så ses vi om 2 sekunder. Så jeg får bygget lidt mere her. Tunnelen er klar, hvor de skal falde ned og lande dernede. Og der er glas der og herude. De kan ikke komme ud af den her tunnel her. Her kommer de så hen af, og vi skal så lave en platform herhen. Her i siderne er der altså nogle guardrails, der gør, at de ikke kan falde ud over kanten og falde derned. Og herhen skal vi så have lavet en platform, og den skal være 11 gange 11. Så hvis vi lige siger 5 til hver side, 2, 3, 4, 5, og så lige sådan i den anden side. Nu er det meget vigtigt at huske at løse den her op. Jeg har allerede haft en anden, mens jeg spawnede dernede. Jeg ved ikke, hvordan det skete. 1, 2, 3, 4,
5, hvis der er en af dem, der får øje på mig og skubber mig ud over, så er det jo... Det vil være lidt trist. Okay, og så skal jeg bare gå 11 ud og lave en 11x11 platform, og så fylde den helt ud. Herefter skal vi oven på de her glas her, der skal vi så have lavet det her double carpet. Men før vi kan gøre det, så skal vi have string oven på glasset. Det kan være lidt svært at se, men hvis du placerer det sådan her, bum, så kan I se, så går det her hen langs, og det følger simpelthen glasset. Og så kan vi så putte double carpet oven på dem. Og grund til, at vi ikke lægger det direkte oven på, grund til, at vi ikke lægger det direkte oven på glasset, det er fordi, at de der endermænd, de skal have line of sight. Altså, de skal kunne se den der endermite, der er derhen for enden. Og det er simpelthen derfor, vi gør det på den her måde. Så jeg vil lige putte glas, eller snor oven på alt glasset her, og lave platformen, og putte double carpet på, og så skal vi til at have en endermite ind i den der ting derhenne. Okay, nu kommer så noget af det lidt farlige her, i og med, at vi skal have en endermite ned i den her minecart. Så nu skal jeg kaste enderpearls. Hver gang du kaster en enderpearl, så er der en 5% chance for, at der hvor du stod, vil der spawne en endermite. Og den vil så forsøge at spise mig. Og det vil sige, at jeg skal fange den rimelig hurtigt, og så skal jeg også lige passe på, fordi... at jeg har jo ikke noget armor på, så jeg mister liv meget hurtigt. Vi ser ned i bunden der, hvordan den kommer op igen. Så det er ligesom her, det hele det kan gå galt. Kan jeg spise igen? Nej, det kan jeg ikke. Jo, nu kan jeg. Sådan. Så jeg bliver nødt til at blive ved med at kaste enderpearls her, indtil vi forhåbentlig får en endermite. Der er den. Okay, så skal vi have... Nej. Kom, kan du gå ind i den der... Nej, hjælp. Jeg skal ham til at gå herned. Hvor blev han af? Faldt han ned? Jeg tror, han faldt ned. Pokkers også. Det er ikke så godt. Så må vi prøve igen. Jeg skal lige samle den her op. Okay, og så må vi blive ved med at prøve. Det er altid lidt tricky, det her. Fordi når du bygger den i creative mode, så er det nemt nok. Fordi endermite, den ignorerer dig. Men når du bygger den i survival her, så har den, så har den lyst til at spise dig. Kom nu. Lad mig nu spise min bøf. Det kommer til at koste en masse mad, det her. Okay. Vi skal helst den til at være herhenne. Så jeg kan sætte den der vogn ned. Man skal også være lidt kvik om at gøre det. Og nu skal jeg spise noget mere mad. Okay. Nu må vi se, hvor lang tid det her det kommer til at tage. Ej, kom nu. Her endermite. I ser, det koster en hel masse mad. Jeg har taget flere enderpearls med, det er godt. Ej, han skal spawne herhen, hvor jeg står, når jeg kaster min enderpearl. Og nu skal jeg spise igen. Måske. Kom så. Bliv sulten. Godt. Jeg ved ikke, om jeg skulle tage min armor på til det her. Det er godt, hvad jeg skulle det i virkeligheden. Hvor er min armor? Den er herovre. Yes, jeg henter lige min armor, og så prøver jeg lidt igen. Okay, lad os prøve igen. Nu har jeg taget min fuld diamant armor på her. Jeg har feather falling, og det gør, at jeg ikke tager så meget skade, når jeg enderpearler. Så nu burde vi kunne gøre det her lidt hurtigere. Jeg har hentet noget mere mad. Der er en 5% chance, så 1 ud af 20 enderpearl kast burde der komme en endermite. Kom nu, lille ven. Og så vær sød og sidde stille, når du kommer frem. Hvad har vi den her? Vi har den på 5'eren. Kom nu. Nu skal jeg spise. Har jeg nok? Jeg har ikke flere enderpearls. Jeg tror, jeg har nogen nede i kisten dernede. 4 forsøg tilbage. Kom nu. Nej, 2 tilbage. Sidste forsøg. Ej, næs. Hvor er min... Nej, det er ikke der, vi skal hoppe ned. Det er herovre, vi skal hoppe ned. Ikke der. Det hele det er lidt sådan lidt scary her. Havde jeg ikke... jeg har 2 stakker mere. Godt nok. Suk. Jeg brugte alle mine ekstra 2 stakker enderpearls, uden at der kom nogen endermite.
Så den her, den er ikke færdig endnu, farmen. I kan se, den kommer til at se lidt speciel ud. Så nu bliver jeg nødt til at tage tilbage her op til øen. Og så tager nogle blokke med, så jeg kan lave en ny platform. Og så skal jeg slagte nogle af de her endermænd og håbe på at få nogle enderpearls. Og så må vi ned og prøve igen. Så jeg skal lige bruge lidt tid på at slå endermænd ihjel. Nu har jeg hentet 5 stakke og lidt til. Så nu har det her altså bare virk. Så jeg har gjort det her et stykke tid efterhånden. Jeg håber altså snart det virker, og at jeg den her gang rent faktisk kan fange ham. Okay, jeg bliver bare ved. Så. Ja, ja. Hvad? Okay, ingen panik nu. Nu fik jeg ham i, så skal jeg shift højreklik på ham. Kan jeg ikke? Hvorfor kan jeg ikke få lov til at rename ham? Kom nu. Skal det være før han kommer i vognen, eller hvad? Nej. Kom nu, du skal derned, og så... Okay, der er en string der, den skal jeg lige fjerne. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at rename ham? Det forstår jeg ikke. Skal det være før han kommer i vognen? Au, lad være. Jeg kan i hvert fald ikke, mens han er. Øv. Så jeg skal rename ham, før han kommer i vognen. Sikke nu noget hø. Se, nu døde han. Øv. Nå, så må jeg prøve det igen. Ja, der er en her. Jeg ved ikke, om det er ham, eller om det er en anden en. Kan vi rename dig sådan, og så putte dig i en vogn? Ja. Nej, nu skal du ikke myrde mig. Okay, spis. Og så skal jeg ned og sidde i det hul derhenne. Kom nu, ned i hullet med dig. Kom så. Hvorfor kan jeg ikke... Han slår mig lige før jeg kan skubbe til vognen. Sådan der. Okay, godt. Så skulle vi have en string oven på ham. Den skal jeg nok sætte... der. Okay. Og så skal vi have noget af det her væk rundt om ham. Lad os se, dem her, nej, de skal vist nok egentlig blive. Lad os se, hvis vi sætter en der på. Ja, så vi har dem her der. Den der, den skal væk, fordi ellers så kan de ikke se ham derhenne fra. Så den der, den skal også væk. Og så her ovenpå, der skal vi have mit carpet. Dobbelt carpet der og der. Og ovenpå ham også. Og her bag ved ham, den der skal væk. Og den der skal væk. Og den der. Og sådan. Og så skal vi have der, og væk med den der. Og så skal vi have dobbelt carpet på den. Og der. Sådan. Så burde det sådan set være mere eller mindre klar nu. Så skal jeg bare lige åbne de her trapdoors. Jeg skal fjerne faklerne derhen. Og så skal jeg... jeg skal tage det her scaffolding ned. Og så skal jeg ned og gøre platformen hernede klar. Så nu rydder jeg lige op i alt det her. Og så prøver vi at tænde farmen sammen. Og så ser vi, hvad der sker. Okay, jeg tror, jeg har forberedt så meget, som jeg kan forberede. Og jeg er lidt nervøs for det her, fordi hvis jeg kluder det her, så er det ikke sikkert, at jeg kan... Ja, det ved jeg selvfølgelig ikke. Lad os lige se, jeg tager lige nogle flere blokke med. Vi skal fjerne det her tårn her, men først så skal vi lige op af det. I kan se, vores lille Eat Me Endermite, den sidder deroppe i sin ting. Alle de her blokke her, de skal væk. Alt det der, det burde være okay. Så hvis jeg nu tager... Den der er væk. Og så den der. Og den her. Okay. Og så skal vi herhen og slukke lyset. Jeg har ordnet de der trapdoors, har jeg ikke? Jo. Godt. Så hvis I forestiller jer, at vi er en enderman her, så er vi jo en højere. Ikke? Så kan vi se den endermite, der sidder der. Men hvis der har været tæpper på, carpets på her, hvor der er string, så vil vores line of sight, altså vores evne til at se den der endermite, den vil være afbrudt. Så de er jo 3 høje, det skal man lige tage højde for. Så lad os få det her væk. Så skal vi... jeg tror sådan set, den er klar nu. De skal bare løbe hen og falde ned og stå dernede. Jeg har lige gjort den kant på platformen der. Bare sådan, så jeg håber på, at jeg ikke falder ned og dør alt for meget. Så hvis jeg nu tager de her væk... Så lige snart jeg teleporterer væk fra den her platform her, det er derfor, jeg tager enderpearls med. Så burde... Så burde det nu burde de kunne spawne heroppe endermændene.
Og så burde de løbe hen imod ham der og falde derned og så stå dernede. Så lad os håbe på det bedste. Yes. Ja, okay. Det der, det vidste vi så godt ville ske. Fordi de teleporterer, de tager en lille smule fall damage, når de falder ned. Og det man så skal gøre, det er, at man skal stå herinde, hvor de ikke kan nå mig, og så skal jeg slå på dem. 1, 2, 3, 4 gange. Sådan. Okay, det her, det er så lidt et problem, at de kommer ud. Det er så derfor, der er dobbelt carpet på alting. Det er simpelthen for at forhindre, at de her gutter her, de er over det hele. Så det jeg så skal have gjort nu, det er, at jeg skal have taget min half slaps her. Så skal jeg simpelthen lade være med at kigge på alt for mange af dem. Og så skal jeg have gjort det her over det hele, så de i hvert fald ikke kan komme hen til mig. Det kan godt være, at jeg skulle have gjort det, før jeg tændte farmen. Det er altid nemt at være bagklog. Så det vil jeg lige gøre over det hele. Men nu er farmen i hvert fald aktiv. Og jeg kan se, at den fungerer rigtig, rigtig effektivt. Hen over det her også. Ja, jeg putter lige half slaps på alting her. Og så skal jeg nok op og hente noget mere carpet, fordi jeg tror ikke, jeg har nok med. Sådan. Bum. Og så half slap det hele. Det er pænt uhyggeligt, det her. Options, sounds. Lad os lige skrue lidt ned, fordi der larmer godt nok helt vildt. Det er lidt svært at komme til at fylde de her sidste huller ud, fordi når jeg skal kigge op for at placere dem her, så kommer jeg til at kigge på en af dem, og så bliver de sure. Og så slår jeg på en af dem, og så rammer jeg alle de andre, der står i nærheden, fordi vi har et sweeping edge på sværd jo. Hvilket er nødvendigt, ellers så fungerer den her farm ikke. Hvis ikke du har sweeping edge, så vil den ikke fungere. Og det er simpelthen fordi, du skal ramme dem alle sammen på en gang, når du slår. Så kan jeg få lov til at sætte nogen her nu? Jeg tror, der står en der. Ja, det gør der også. Og nu bliver det farligt at tage herfra, fordi nu vil der stå nogen oven på taget, oven på alle de her half-slaps, der er sure på mig. Når jeg så tager vognen herfra, jeg tror ikke... shoot. Hele tiden, jeg får hele tiden et hjertestop. Jeg tror, jeg placerer en blok, og så... så er der en af dem, der slår på mig, og... undskyld. Der står en der i et hul. Så skal vi have ham væk. Kan du lige sådan. Og så kan vi lukke det der. Så det er sådan lidt af gangen. Så jeg tror, jeg bliver nødt til at... det bliver skræmmende, når jeg skal væk herfra. Jeg bliver nok nødt til at tage alle mit tøj af, og så bare spæne og håbe på, at jeg ikke bliver myrdet og backstabbed på det voldsomste af de her gutter her. Men jeg vil lige fylde det sidste op. Så skal jeg op i min base og hente nogle flere carpets. Ellers så skal jeg hælde vand på. Ej, jeg tror egentlig, jeg gider ikke have vand på, fordi det har jeg gjort så mange gange. Og så drøber det ned igennem, og det er irriterende. Så jeg vil hellere prøve det her med carpets. Det er noget nyt, jeg ikke har gjort før. Og jeg kan godt lide at prøve nye ting. Hov, det er ikke svært. Sådan. Dø venligst. Og så kan vi lukke det der. Og jeg har taget min søjle ned også. Sådan. Okay, nu er der ikke nogen herinde i hvert fald. Godt. Så er der bare dem, der er oppe på taget. Jeg har også lavet den her en halv blok højere, fordi jeg var bange for, at de ramte mig og skubbede mig ud over. Står ham der, han står vist inde i farmen. Så hvis jeg nu slår 1, 2, 3, 4, så dør de alle sammen. Og så kan jeg stå her og modtage XP'ene, de kan komme igennem. Jeg kan også gå herover til siden og modtage det. Men ja, det er i hvert fald en rigtig god XP-farm, og vi får masser af ender på os. Der er nogle af mine ting, der er faldet ned der. Det er okay. Vi får masser af ender på os nu. Nu skal jeg så bare have alle dem her væk, der er sure på mig. Det vil jeg lige prøve at arbejde lidt på. Godnok. Au. Så, nu har jeg taget min armor igen og alle mine gode ting. Så skal vi sådan set bare prøve at se, om vi kan komme væk herfra. I en vogn. Og så håbe på, at der ikke er alt for mange, der følger efter mig. Så skal jeg op og hente noget mere af det her carpet. Og så skal jeg have dækket alt det der op i dobbeltlag carpet, ligesom vi gjorde tidligere. Så lad os prøve at se, hvor mange af dem, der kommer efter mig. Og der er ikke nogen af dem, der er sure. Det var godt. Okay, her kan vi så se farmen. Den ser cool ud, synes jeg. Okay. Så er den bygget færdig. Puha. Så kan jeg puste lidt og slappe lidt af. Sikke noget stress. Men jeg vil simpelthen stoppe for i dag. Jeg håber, I har nydt afsnittet. Kan I passe rigtig godt på jer selv, til vi ses næste gang. Og så ses vi der. Ja. Hej hej.